Kasketkejserne står inden foran Christiansborg, hvor der lige nu er en demo for at støtte de asylansøgere, der har fået afslag. Så vi er så heldige at have mødt Johanne, der vil fortælle lidt om, hvorfor det er vigtigt at lave aktioner som disse. Ja, altså jeg synes jo, det er vældig, vældig vigtigt, at vi er så mange, som jeg faktisk synes, vi er. Altså når man tænker på, det er sådan en kold, kold november torsdag, der står her i dag. Lige nu er Folketinget jo i gang med at behandle den såkaldte tuneserlov, som altså handler om, at man vil frihedsberøve nogle mennesker potentielt set for hele livet. Og nogle af dem, uden at de har været for en domstol, altså uden at de har fået lov til at se de beviser, man mener, man har imod dem. Det er simpelthen brud på nogle af de allermest grundlæggende rettigheder i et demokrati, nemlig at man ikke må blive frihedsberøvet. Man må ikke blive fængslet uden at komme for en dommer. Og hvad skal man sige, så langt er vi altså kommet ud i det her samfund. En anden stor ting, eller hvad skal man sige, farlig ting, vi står overfor, som det er meget vigtigt at fastholde fokus på, det er jo, at man vil udvise de irakiske familier, der sidder i Sandholm. Regeringen er lige nu i gang med at lave aftaler med den irakiske regering om tvangshjemsendelser til et land, som jo er i krig. En krig, vi har været med til at starte. Hvordan kan det være, at der ikke er andre end dig, der møder op sådan en dag som i dag af politikerne inden for borgen? Det er et godt spørgsmål. Altså, man kan også spørge, hvorfor er der så få inde på borgen og inde i folketingssalen, som rent faktisk kæmper for grundlæggende rettigheder til mennesker, uanset hvilken hudfarve de har og hvilket land de kommer fra. Det er et godt spørgsmål. Vi gør alt, hvad vi kan for at prøve at hive i dem, men jeg tror, noget af det, man kan gøre for at få flere af dem derinde til at komme herud, og få flere af dem derinde til at føre en anstændig politik, det er jo at være herude og være mange og vise, at der faktisk er en meget stor del af befolkningen, som ikke synes, det er fedt, at man sender mennesker hjem til krig. Og hvad med det forslag, der var blevet behandlet, du fortalte mig før i fredags? Prøv at fortælle lidt om det kort. Jamen, det er jo et forslag, som går ud på at stramme forholdene for de mennesker, der er på tålt ophold. Og der er to grupper mennesker, der lever på tålt ophold. Den ene gruppe, det er mennesker, som PET mistænker for terrorrelateret kriminalitet, og som har fået en administrativ udvisning. Det vil sige, at de har ikke været for en dommer. Den anden gruppe, det er mennesker, som har begået en eller anden form for kriminalitet. Den ene, det er en person, der hedder, en ung mand, der hedder Elias. Han har været pusher for Christiania. Eller han har været vagt for pusherne på Christiania, og har altså få gange i øvrigt, og har altså fået 1,5 års fængsel for det. Han har udstået sin straf. Han har siddet i fængsel, og alligevel får han en straf oveni, som hedder, at han skal udvises. Det kan han ikke, fordi han kommer fra Iran. Og der er ikke noget, der tyder på, at Danmark i løbet af de næste mange, mange, mange år kan tvangshjemsende mennesker til Iran. Så det vil sige, at han står faktisk i en situation, hvor han potentielt set skal sidde på livslangt ophold i Sandholm. Indtil videre har det været sådan, at han kunne nøjes med at komme derop og melde sig og vise, at han var her i Danmark en gang imellem. Men nu vil man altså lave nogle regler, sådan så at han faktisk skal være der hver eneste dag. Og dermed ødelægger han alle de få muligheder, han forvejen havde for at leve et bare sådan lidt normalt liv. Hvis det nu er, at den træder i gang, den her lov, fra hvornår ville det så blive, at de skulle flytte op? Det er jo nu, ikke? Jamen, så hurtigt som muligt. Altså, vil regeringen jo gerne have, Dansk Folkeparti, de vil have, at vi skal første, anden og tredje behandle, som det hedder, loven inden jul, så den kommer hurtigt igennem. Noget af det, som er rigtig underligt ved den her lov, det er, at de siger jo, at det er fordi, at man ikke vil have, at ham tuneseren skal bo 10 minutter fra tegneren Kurt Vestergaard. Men de var jo faktisk tre personer, som PET mistænkte for at ville slå tegneren der ihjel. Den ene, han er dansk statsborger, det vil sige, at han får lov til at gå frit omkring. Den anden, han er tuneser, han er rejst ud af landet. Og den tredje tuneser, han skal altså sidde op i Sandholm, fordi han ikke har statsborgerskab. Hvis regeringen reelt mener, at de her personer havde planer om at slå Kurt Vestergaard ihjel, så skulle det da for en domstol, så vi kunne se, om beviserne holdt. Altså det, man gør nu, det er i virkeligheden at fængsle den ene på livstid, uden at lade ham få mulighed for at forsvare sig, og uden at vi jo dømmer, hvis han har gjort det, at vi dømmer den dansk-marokkaner, som har dansk statsborgerskab. Det synes jeg viser sådan meget godt, hvor hyklerisk den her lovgivning er. Det handler ikke om at beskytte tegneren Kurt Vestergaard. Hvis det gjorde det, så ville vi sætte de her mennesker for en domstol. Det handler om at få en endnu strengere udlændingepolitik, end vi har i forvejen. Hard to do. Drop into
op til Rådhuspladsen, og demoen er forbi. Der har været en masse talere. Der har ikke været nogen problemer. Det har været en god dag.